Det her, det er en tredje generations indvandrer. Nogle af jer kan måske huske, da første generation kom hertil i slutningen af 60'erne og starten af 70'erne. Og firmaer hentede gæstearbejdere herop fra især Pakistan og Tyrkiet. Da jeg var omkring 14 år gammel, så jeg for første gang en første generations indvandrer i en taxa. Anden generation kunne lidt mere. De havde lært at tale dansk og var født og opvokset her. Men vi havde ikke rigtig brug for dem på samme måde mere. Så vi dannede ghettoer og gav dem de jobs, vi ikke selv gad have. I dag har vi tredje generation. De er integreret på både arbejdsmarkedet og i skolesystemet. De kan sms'e og gå på nettet. Så nu kan du tale med dem igen, hvis du har lyst.